skal vi se vores frygt i øjnene, og jeg er dårlig til det. Det kan jeg godt sige på forhånd. Må jeg godt holde dig i hånden så? Ja, du må. Okay. Du skal holde mig i hånden. Jeg ser allerede nu, man kan mærke det. Nå. Ja. Jeg kan ikke lide det nu. Jeg kunne godt tænke mig, at der var sådan en bur, faktisk, når man skulle ud til hajer. Ja, så hajer, der ikke var nogen, der kunne komme ind. Hvad fortæller din storesøster, havde sagt? Hun siger, Mette Spøllestød, der er rigtige mennesker, der gør ting ved dig i mørket, siger hun. Ej, hvor er det klamt. Det kan jeg slet ikke holde ud. Skal vi gøre det? Ja. Jeg er så dårlig til det. Ej, jeg er så ringe til det. Han dufter altså ikke... Han dufter meget af kælder og loft. Jeg forklarer ej, okay. Ej, Mette, det var hælder. Ej, det sker der. Jeg synes, du kan... Mette! Mette! Var der en, der rørte dig? Ja, jeg flere steder. Ej. Der var en, der, altså, der kom hold her og her. Hold kæft for klap. Hold kæft for klap. Hold kæft, jeg blev bange. Åh, hvor lang er den der tur? Jeg var så glad for, du var der. Nu skal vi ud og hygge os med det. Det har jeg brug for. Jeg har brug for sovs og kartofler. Nu skal vi hygge os. Jeg var ser, så det er godt. Så er der altså flæsk. Det er en perfekt måde at slutte en god dag af på, Mette. Prøv at overveje, hvor meget sovs vi har fået. Skål, og tak for en god dag. Altså, jeg føler, jeg er kommet på den anden side stærkere end nogensinde. Nu er vi stærkere end ever. Nu kører det. Nu kører det. Kan jeg give dig et lille sovs? Ja, en måde. Jeg elsker sovs.